Hej alle sammen, og velkommen til min video. I dag så har jeg tænkt mig at lave en make-up-samling. Den kommer nok ikke lige op i dag, hvor det er, at jeg har filmet den. Men den kommer i hvert fald op på et eller andet tidspunkt, måske i morgen eller i overmorgen eller sådan noget. Men ja, her får jeg lige et overview af mit make-up, og så har jeg lige tre skuffer her. Jeg synes ikke selv, jeg har sådan overdrevet meget, men jeg synes, jeg har det, som jeg sådan har behov for. Og måske lidt mere, fordi at jeg har virkelig ikke brug for at have så meget, men nu ikke mere om det, lad os egentlig bare komme i gang. Så hvis vi starter her, så har jeg først sådan et spejl her, som er sådan et, man faktisk hænger på en dør, men jeg har den lige nu. Og når jeg har lavet mit værelse om, og det kommer jeg nok snart til, så skal jeg nok også lige lave en make-up-samling der, for der kommer jeg nok til at stå lidt anderledes. Men lad os egentlig bare komme i gang. Og herover der har jeg min make-up-børster i sådan et syltøjsglas, som jeg selv har sådan dekoreret-agtigt. Og jeg har nogle børster fra Real Techniques, Claire's, noget Random, Elf, Matas, Nylens Jord, og ja, jeg har en hel masse forskelligt. Så her ved siden af, der har jeg sådan en body milk, som jeg har fået af min veninde. Og så har jeg det her ur, hvor der også er sådan et lysagtigt. Og herovre ved siden af, der har jeg sådan en smykkeskrin, hvor der står min dato, eller hvornår jeg er født og sådan noget. Nogle vil nok synes, at den her video minder meget om min sidste make-up-samling. Men det er fordi, at nede i min skuffer har jeg fået meget mere. Og hvis man sådan kigger på det hele, så har jeg også fået meget, meget, meget mere end sidst. Men hvis vi egentlig bare lige starter, så her foran, så har jeg tre babylips. Jeg har Peach Kiss, Pink Punch og Intense Care. Og jeg skal til Flensborg på tirsdag, så der regner også med, at jeg skulle købe en hel masse make-up. Fordi det skulle vist være ret billigt derovre, så der får jeg over en hel masse nyt, men det kommer I også til at se i mit Flensborg-hål. Og min akrylboks er fra søsteren i Grene, som er en, jeg har fået af min lillebror i julegave. Så jeg har siden at have tre ears, fordi den sidste jeg har givet til min mor, men jeg har Sweet Mint, Summerfruit og Honningmelon. Og så har jeg lige en lille prøve på Cleans Shower Fresh parfume. Her om bagved, der har jeg tre Loyal Paris nagellakker, fordi det er sådan min yndlingsnagellakker fra Loyal Paris. Jeg har mange flere, men det her det er bare lige mine tre yndlings, der står. Jeg har nummer 201, som den her lyserød en. Så har jeg 851, som er den her lille en, som også er mega flot. Og så har jeg nummer 5, som er den her top coat med lidt glimmer i. Og så her om bagved, der har jeg også nogle ting. Jeg har min HR Lash Queen 6 Black Mascara. Og så har jeg min Sitsapper fra Elf, som er sådan lidt god, og så alligevel ikke. Så har jeg den her OPI neglerods, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder den. Så har jeg min Rimmel London Scandalized Eyeshadow Stick. Og så har jeg min Gush Twin Eyeshadow, som ikke er sådan helt vildt god. Og jeg har måske også set nogle produkter, jeg har fortrydet at købe. Og så har jeg min Elf Tone Correction Concealer, som er min femte, som jeg har brugt op. Så nu skal jeg ud og købe min sjette. Jeg tænker, jeg ikke lige gider at vise alle mine smykker, der er her, for der er sådan pænt mange. Her foran i den her store, hvad kalder man det, akrylboks fra IKEA, som jeg har fået julegave, der ligger også en ting. Her forrest, der har jeg fire Nivea Lip Butters. Jeg har Blueberry Blush og Raspberry Rose, som I kan se her. Ja, Raspberry Rose, Vanilla and Macadamia og Caramel Cream. Her ved siden af er der nogle tre nagellakker, som jeg bruger allermest. Jeg har min Essie-nagellak i farven Blank, min Rimmel London Superwear, som jeg har brugt op, og min Depend Top Coat. Der er lidt tilbage i den her, men det er ikke sådan helt vildt meget. Og herover der har jeg 1, 2, 3, 4, 5 Labello Lepromade. Jeg ved faktisk ikke, jeg har nogle flere, men jeg ved ikke helt, hvor de ligger. Jeg har Hydro Care, Pearly Shine, Fruity Shine, som ikke er sådan overraskende god, og hvis jeg ser den i mine produkter, jeg fortryder at købe, så fordi jeg kan lide den der, fordi jeg har ret røde læber, så den gør egentlig bare mine læber sådan pangrøde. Så har jeg to af deres Classic, og så har jeg Trofar The Color Workshop. Så hernede, der har jeg også lige en sort nagellak, som er fra Max Factor, som er en limited edition. Så har jeg en Loyal Paris læbestift, som er sådan en gammel en, så den kan nok ikke få mere. Så har jeg en lille Lancome læbestift, en Maybelline New York, tror jeg nok, det hedder, læbestift, en læbebalsam fra Matas, en prøve på Lancomes concealer, en Chanel day cream, og en plejende neglecreme fra Matas, som er den bedste i hele verden, og min Gush Foundation Primer. Så herover der har jeg min MAC Fix Plus og min Marc Jacobs parfume. Så har jeg min Batiste Rose Shampoo i Coconut and Exotic Tropical.
og min Batiste Clean & Classic Original. Og herovre ved siden af har jeg min Victoria's Secret Parfume eller Body Mist i Sensual Blush. Så her der har jeg min Macadamia her, sådan Tangle Teaser-agtig. Og min håndsprit fra Neutral og min børste fra M Cosmetics. Så kan man løfte den her op og så hernede. Nu skal jeg lige have, uden det falder ud her. Så hernede der har jeg min neglesæt og en børsteholder, altså en børstepunkt. Og så fire af sådan nogle ørerings-æsker. Og igen så har jeg mit spejl af mig selv. Så det er sådan alt jeg har heroppe, og her får jeg lige et overview igen. Og mit spejl. Og inden vi starter med at åbne skufferne, så kan det godt være, at det ser sådan lidt overdrevet ud. Men det ved jeg heller ikke, om det er. Det synes jeg ikke selv. Men jeg har ikke sådan ryddet op i det sådan helt meget, så det er ikke sådan helt organiseret. Men lad os egentlig bare åbne den. Og her får jeg lige et overview. I den her skuffe har jeg en masse forskellige. Jeg har lidt makeup og sådan noget, som jeg ikke lige kunne have heroppe. Eller som jeg ikke lige vil have til at stå der. Hvis vi egentlig bare starter så her, så har jeg 3-4 deodoranter. Jeg har en fra Nordisk Birk, en fra Matas, en fra Matas Natur og en fra Dove. Så har jeg min clean parfume, og så har jeg lige sådan en blå fra min Nilens jordbørste, som står heroppe, fordi det er sådan en, der er mening, man kommer i en taske, som faktisk er, den står lige der. Og så har jeg min Stay Matte puder og min Elf Contouring Blush and Bronzing Powder. Så har jeg min Naked Nudes Eyeshadow Palette, som skulle være en dupe for Naked Paletten. Det synes jeg ikke helt, den er. Så har jeg lige sådan en prøve sådan body lotion, min far han tog med hjem til mig. Så har jeg en The Body Shop Lip Gloss med pink grapefrugt, en mini C8 nagellak, en prøve på min Garnier BB Cream, og den er bare noget den her Clinique og en cremespytte. Så har jeg min Elf Baked Blush i Pinktastic. Så har jeg min Garnier BB Cream i Found Light Clair. Min French Manicure Pin, som sådan, hvor man kan lave fransk manicure. Så har jeg 2 body butters her fra The Body Shop. En med mango, en med pink grapefrugt. En solcreme fra Derma. Sådan nogle nail polish remover pads. Og så har jeg en Granate Apple Body Lotion. En Dove Body Milk. In The Body Shop Shower Gel. Jeg har en mere med. Hvad hedder det nu? Jordbær, som står inde i mit bed. Så har jeg en Rosa Blanca Body Spray. Så har jeg 3 kosmetikspejl. Og så har jeg en prøve på en parfume fra The Body Shop. En kløver vaseline og min bubblegum lip scrub. Så det er sådan alt, jeg har i den første skuffe. I den anden skuffe, der har jeg alle mine renseting, som jeg bruger. Jeg bruger ikke sådan helt dem alle sammen hver dag, men det meste er det. Først så har jeg min Kleenex-pakke, som er sådan en her, som bare sådan papir og ting nu der. Så har jeg lige sådan et glas, hvor jeg har nogle vatrundeller, nogle ting nu der. Jeg kan ikke lide det navn, jeg ved ikke hvorfor vatrundeller, det lyder bare mærkeligt. Så har jeg min Matas Aldi 1 ansigtsrense, som bare den der lille en. Så har jeg min L'Oreal Paris Sublime Soft Makeup Fjerner, min Medix, rensemælk, en fugtmaske fra Matas, en Manhattan Clear Face All-in-One Wash Gel. Og her kan I nok se, det mest det samme, som det også var sidste gang i min makeup samling, men nogle af tingene er faktisk meget nye. Så har jeg sådan en til, når jeg tager mit tøj på, så man kan fjerne, hvis man har hundehår på sig, fordi vi har en hund. Så har jeg nogle facial wipes fra Purex, så har jeg en Manhattan eller M Cosmetics børste. Så har jeg noget nagellak fjerner, og så sådan en creme, og så har jeg sådan en loofer-agtig sådan en hård en, som sådan en, jeg ved ikke, hvad man kalder den. Og så har jeg min 2 Avene, jeg ved faktisk ikke, men jeg tror bare, det hedder Avene cremer. Og så har jeg lige en servet håndsprit, og ja, det er sådan alt, jeg har for anden skuffe. I tredje skuffe, der har jeg min hårting og min shampoobal, som står ude i mit bad, så den kan jeg desværre ikke vise jer. Men ja, jeg har en hel del, hvis vi lige bare lige starter her. Først så har jeg 2 hårmasker, jeg har min vitaminhårmask, Matas og min Garnier hårmaske. Så der har jeg den der hårde donut, som I nok alle sammen godt kender. Så helt derinde, lige der, har jeg mit krøllejern. Og så har jeg mit glattejern, mit elskede glattejern. Jeg bruger alt for meget tid med det. Og så har jeg 2 heat protecting spray fra Tresemme. Så har jeg sådan en her æske fra Susanne Grimme, hvor jeg har mine spænder og så videre. Og dem her, jeg bruger, når jeg skal lægge makeup eller når jeg skal glatte mit hår, for at det bliver lidt mere
glattet, eller hvad man siger. Jeg skal nok lave en tutorial, hvordan jeg glatter mit hår, fordi det er sådan en lidt speciel måde. Okay, så er jeg så kommet til den her. Den her kæreste, den er fra et loppemarked, så ja. Men det første her, det er min Salon Hårspray fra Professional Touch, eller sådan noget. Så har jeg min Got To Be Smoothing Lotion. Jeg har min Natuzzi Kids Balsam Spray, eller den her, den er fra Englemarked, eller sådan noget. Så har jeg min Alberto Balsam, som er ikke sådan overdrevet god. Så har jeg min Macadamia her Healing Oil. Så har jeg min Aussie Take The Heat Shampoo, og jeg har min Natuzzi Kids Balsam Spray, som er den bedste af alle, og jeg der ikke kan finde den i Føtex, man kan også godt købe den i Kvickly, så prøv at kigge der, hvis der. Så har jeg min Curl Styling Lotion fra, ja, hvad hedder det egentlig? Den hedder Goldwell, som er fra en frisør. Så har jeg sådan en hårspænde, som er god i weekenden. Så har jeg min Luxus Shampoo, som jeg bruger, når jeg skal vaske mine pensler og make-up-børster. Og så har jeg lige sådan en vitamin, protein, hormus fra Matas. Og ja, så har jeg egentlig ikke rigtig sådan andet i den her skuffe. Men ja, det var egentlig bare alt for den her video. Jeg er meget ondt i halsen. Jeg håber, I kunne lide den og kunne bruge den til noget. Måske hvis I har set min tid, så kunne I nok godt se, at der var mange ting, der var nye. Men når jeg laver min værelse om, som jeg regner med at gøre her snart, fordi at jeg gider virkelig ikke vente mere. Så laver jeg selvfølgelig også min make-up-ordning, eller hvad man siger, om, fordi at jeg skal jo have rykket hele rundt, så det kommer til at stå helt anderledes, men det ændrer jo ikke på, hvad for noget jeg har, men ja, nu ser vi lige, og så må I lige skrive ned, når hvis I gerne vil have en video, når det så kommer. Og ja, så er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at vi selvfølgelig snart ses igen, og så vil jeg lige nede med en iskaffe, som der lige er kommet en opskrift på, og I skal bare lige vide, jeg der skrev, at min blev altså ikke så god. Hvis I ikke kan lide kaffe, så er det nok derfor. Og hvis I nu ikke bruger de helt samme ting og samme kaffe og sådan noget som mig, så er det nok også derfor. Så ja, men prøv at lave den igen på samme måde som jeg gjorde, eller bruge de helt samme ting. Og hvis I kan lide kaffe, eller så er det ikke sådan noget, så er det ikke så meget værd. Men ja, jeg vil egentlig bare nyde min iskaffe, så ja, vi ses egentlig bare i min næste video. Hej hej! Mwah!